Hej, velkommen til Minecraft episode 1, sæson 2. Jeg er dum. Og forresten, jeg hedder Emil, jeg holder kameraet lige nu, så I kan ikke se mig. Eller Oliver faktisk. Ja. What the fuck? Kan du ikke huske sidste episode, hvor du smadrede loftet? Tror du ikke, du skal reparere det? Jeg tror, vi går udenfor. Hvor er min baby? Min pinke har baby. Den gik ind i dit ansigt. Ja. Kotelet. Vi skal have kotelet lidt til aftensmad. Du skal ikke løbe fra mig. Jeg vil bare fange dig igen. Gemmer dig op på Er træet. det okay, at sætte mig ned nu? Ja, det er okay. Er du lidt træt i benene? Nej, men jeg har armene faktisk. Måske som I kan se her, har vi lidt disco på. Jeg aner ikke hvorfor, men det har vi. Det er meget hyggeligt. Og forresten, jeg ved ikke om I kan se den der plet, der lyser, men det er en Xbox One, vi spiller det på. Er det rigtigt? Jo. Men hvis vi får... Og bare så I ved det, det er ikke Olivers Xbox One, det er min. Ja. Skal vi ikke skyde efter 10 likes? 5 likes på den her video. Jo. Og så vil vi lave en ny lige med det samme. Ja. Ej, vi laver en ny lige med det samme alligevel. Så. Er det rigtig Emil? Ja. Og det bliver... Men der er det Emil, der spiller. Ja. Og det bliver så episode 3. 2. Nej, vi har lige... Ja, den anden verden var jo en fejl. Nå jo. Så bliver det episode 2. Der er en Enderman der. Nej. Ikke kig på ham. Nej, vi er ikke sej nok. Vi er ikke for sej. Vi er ikke seje nok til at dræbe ham, vel? Fuck det. Nej, fuck. Eller vi gemmer os bare her. Han er der. Oh shit. Nak ham. Fuck, hvor spawner han? Hvor spawnede han? Fuck. Hvor han... Men lige, jeg tror så et eller andet sort. Nej, fuck. Der. Nak ham. Ja! Ja, vi gjorde det. Fik vi ham? Der var ikke noget. Ej, hvor lort. Næste gang kommer vi nok til at gøre det. Lad os se, om vi kan få den her hund nu. Hey, hvor blev vores anden hund af? Den anden hund fik vi ikke. Så. Fordi den gav vi kun et ben. Oh my god, vi har en hund, Emil. Det eneste, vi skal have nu, det er så en hund mere. Fordi så kan vi nemlig få en hel hunde her igen. Som vi også fik i vores sidste bane. Som vi glemte at gemme. Så der er en hund. Jeg klarer den her. Nej! Nå, din hund. Min hund klarer ham. Nej, okay, det kan du ikke. Det vi skal nu, det er, at vi går den forkerte vej, og der er en sniger der. Altså, Hunden! Kom her. er det vores Du hund? drikker den her hund. Kom hund, drik den. Ej, ja, hvor nice, det er vores hund. Ej, fuck, den faldt ned. Oh my god. Yay, så er der også bøf til den. Ja, det var derfor, jeg ville give den.
hund. Hey Oliver, du ved godt, her i dag, ikke? Der var jeg hjemme hos en af mine legekammerater, der hedder Victor, ikke? Ja. Der spillede vi The Walking Dead. Sejt. Hey, men jeg kendte nogle af banerne i forvejen. Jeg har set nogle af videoerne. Med PewDiePie eller med Jack? Jacksepticeye? Jeg tror, jeg så den med hunden, hvor hunden bliver dræbt på grund af, den vil have de der bønner, ikke? Ja. Der tror Ej, det er synd. Ja. Men altså, Skal ikke dræbe men hun hende. bliver nødt til det. Og der, hvor den får de der pigge igennem sig, fordi den lander i teltet. Ja, det er synd også. Men så lider den ikke. Mig og Victor, vi valgte at dræbe den. Det kan jeg også godt forstå. Ja. Sådan, nu kommer den aldrig ind. Hvor fanden? Lukker du den inde? Løb hund. Ej, var det en af de der, var det en af landsbyboer zombierne? Nej. Nå nej, det var den anden. Gå efter mig, svin. Kan Den du skal- helbredes med det her? Det kunne den. Den er ikke kredsen. Det er altså godt. Nå, vi må skynde os at skaffe noget mad til den. Ja, vi skal også have det der. Den er halen Vi skal nedad. virkelig også have vores ting, Emil. Ja. Inden de bliver slettet. Ja, fordi hvis de bliver slettet. Shit. Ej, og vi... Hvad mener du? Nå nej, vi kan jo genkende vores hus, der er næsten lige her i området, er det ikke? Det er lige her i området, jo. Vi har kun et liv. Fuck, der er en sniger bag os. Nej, det var bare vores hund. Nå jo. I det mindste gemmer den så ned i vandet, så den kan ikke blive skudt. Fucking dø et hul, dit svin. Så står der en eller anden der. Ja, dræb mig. Nå, skal vi ikke sige farvel? Og sige... Jo, men... Jeg synes, at vi næste episode, ikke? Tror jeg, den bliver på fredelig. Vores hund! Den døde. Vi får hævn for den hund. Er det ikke rigtigt, Emil? Jo. Nå, men så ses vi i næste episode. Ja. Hej hej. Hej hej.